Fuck, det er nice, det der. Jamen, og så hopper jeg ned på den anden side. Ja, ja. Er du klar? Ja. Fail. Nej, jeg bliver så nervøs. Men det er ikke fail. Okay. Altså, så er det den eneste fail. Er du klar? Jeg er klar. Sig nu, vi filmer. Vi har filmet i vores. Ja, yeah, nu skal vi se, Ulrik. Nice. Ej, jeg ved ikke. Måske jeg siger, det tror jeg ikke, du kan. Jeg ved ikke rigtig, hvad dash er. Er det sådan, hvor du bare hopper over? Nej, din ben skal først. Så er det jo ikke sjovt. Det er så sygt, Dan kan lave dash. Kan han det? Ja. Ja, så skal man bare lige huske, hvad den der. Han gør det på en bænk. Ja. Ja, okay. Jeg kan i hvert fald godt hoppe over den. Må jeg lige prøve at hoppe over den, Ulle? Nej, Ulrik, prøv det at se. Prøv at se. Hvem er den bedste til parkour i klassen, tror jeg? Følg mig nu. Nej, den film! Men drenge, stop. Hey, stop lige.